en dårlig aflevering. Det er Nordstrand, stikker igennem. Nordstrand med en kæmpe mulighed. Og Tørnæs med en kæmpe vigtig fodparade for Brøndby her. En døje på skudhold. Og Tørnæs med en ny redning. De fleste spillere er nede på egen banehalvdel og ned mod kanten af straksparksfeltet. McGrath, Bernburg, Tøsen og skud. Og rigtig godt skud. Et super skud. Og en flot redning også selvfølgelig af Wieland. Jeg sad ikke lige at tælle redning. Det skal lave lidt. Det er et godt løb, man tager rundt med igen. Rommedal. Så skal der altså følges op derinde. Rommedal, det kan være, han har blik for noget den her gang selv. Det har han. Trækker sig lige i en skudposition, fyrer kanonen af. Og Hagen har fået, og vi skal repareres dernede. Mens Bamendor. God aflæring til Bolanias, hvem kommer på ydersiden. Lars Jakobsen stille og roligt. Bolanias ind i banen, venstre ben. Det er godt lavet. Ja, det er godt lavet. Ja. Og godt og heldigt for. Og omkring Fisbergsbolden her, det er Thyssen, der går til den. Åh, det er godt spark igen. Anden. Præcis afslutning fra Thyssen. Anden god redning fra Wieland derinde. Hutton fint op. Og Graf to forsøg. Jeg så tak til skud øjeblikket efter, at han havde fuldstændig kikset den første mulighed. Wieland, det er svært for ham. Det er Thyssen 1-0. Første time var den. Selvfølgelig skulle det være ham, der fik over til at lave målet og haft to blændende langskudsforsøg. Prøv at se her, gå op. Det kan godt være, selvfølgelig Ottes kommer til at genere ham, men det er selvfølgelig en målmandsbold, den her. Sigurdsson får heller ikke rigtig hættet ordentligt væk, selvfølgelig, må vi sige. Nej, det er Ottesen der. Han bliver også lige holdt en lille smule nede, så han ikke kan komme. Perfekt skift. Jeg ser lige det løb, som Rommedal tager indenom her. Rommedal med venstre ben. Lige før, jeg tror, han havde lidt for meget tid at tænke sig om i der, men han er fortsat på feriefeltet. Til landsholdsfløjen. Den der omgang. Lige så lækker. Kongeli. Frederiksen der. Og Thyre sker på overlæggeren. Der kunne de virkelig have spillet. Hey! 2-0. 2-0 kommer der. Nej, det kan det ikke. Ej, for en redning, mand. Og Thyre sker. Bliver nægtet adgang til mål, og Wieland, og så kommer der altså skud, som er fuldstændig overrumlet med for Krondele, og der laver han altså lige to verdensklasse redninger inden for 10 sekunder, eller 5 sekunder, eller noget i den stil. Så er der sådan en indskiftningsgar dernede, så er det i stedet for ham, der er med i angrebet her, ikke. Det døje med dermed Delaney, det døje, 1-1, det sker. Bare altid, når han lige pludselig får muligheden, der er med døje. 1-1. Den op kommer ned for at vil blokere. Og så er lille kortfinde Kutzon, en midtstopper, kommer ud for ikke tackle der i stand-up, for ikke blokeret for den, og så sparker han samme sted, som Mikkel Thyssen sparkede den hen i første halvleg. Og det er godt sparket. Det er godt sparket. Det går til Damian Døje fra Klaugmir. Juf, Lusanchin, kommet ind i feltet, som er Damian Døje på vej til at komme. Døje går selv her, det er godt lavet. Og 2-0. Undskyld, 2-1 selvfølgelig. Sanchin, der nærmest løber ind i bolden, så den kommer ind i mål. Det er virkelig hårdt at være Brøndby-fan i øjeblikket, når det her sker. Vi kan se her, Gudsen tager fat i det her. Kommer til at vende rundt i situationen her. Kommer ikke ned og får skærmet af for indlægget.